Jeg skal snakke lidt om ionforbindelser. Og som man kan se, så er der et par billeder med her. Hvis man kigger først på det øverste billede her, så kan man se et magnesiumatom, hvor at man kan se, at atomet er opbygget således, at det har 2 elektroner i inderste skal, 8 elektroner i den næste skal og 2 elektroner i den yderste skal. Billedet til højre for der kan man så se et magnesium-ion, som har 2 elektroner i inderste skal og 8 elektroner i yderste skal. Det har altså afgivet 2 elektroner og har nu en positiv ladning, da der er 2 flere protoner end elektroner. Grunden til, at magnesiumatomet afgiver de her 2 elektroner, når der dannes et ion, magnesiumion, er grundet oktetreglen, hvor at grundstoffet gerne vil komme til at ligne en ædelgas, som altså har 8 elektroner i yderste skal, hvilket den kan komme til ved at afgive 2 elektroner. Man kan nu se på billedet her nedenunder, at de her pile, de illustrerer, at det her magnesium-ion, det afgiver de her 2 elektroner ved en ionforbindelse, hvor det gerne vil gå sammen med klorid for at komme til at opfylde den her oktetregel. Man kan så se, at magnesium-ionet afgiver 2 elektroner, som så bliver optaget af klorionet Cl-, så klorionet også opfylder oktetreglen. Grunden til, at man så skal bruge 2 eller kloridioner, kan man se ved den her formel, jeg har skrevet op her, at magnesiumionet 2+ går sammen med Cl-ionet Cl-, eller kloridionet Cl-. Da magnesiumionet er ladet med 2+, og Cl-ionet kun er ladet med 1-, så bliver man derfor nødt til at have 2 kloridioner, for at det ligesom bliver neutralt ladet. Og derfor kommer formlen for den her ionforbindelse altså til at hedde, som står her, magnesiumklorid, hvor der så er 2 kloridioner. Ja, det var sådan det, jeg set det.